Hi. Hej. Jeg står lige i gang med at lave mit stamtræ. Det her, det er mig. Min lille søster, min lillebror, min mor, min bedstefar, min bedstemor. Det er det min far. Han har en mor og en bonusfar og en far og en bonusmor. Så jeg har faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6 bedsteforældre. Det her det er jo bare sådan, min familie ser ud. En familie kan jo se ud på alle mulige forskellige måder. Det kan være, at du er vokset op alene sammen med din mor eller med din far. Måske så har du to mødre eller to fædre. Det kan også være, at du er vokset op med en bonusmor eller en bonusfar. Eller måske er du endda vokset op sammen med dine bedste forældre. Familier kan se ud på alle mulige forskellige måder. Det vigtigste er bare at huske på, at alle familier er rigtige familier. Hvis du bor i en SOS-børneby, så vokser du op sammen med en SOS-mor eller en SOS-far. Og det er en slags plejeforældre. Se, de to piger, I skal møde nu, de bor i en SOS-børneby, som ligger her i Sydafrika. Prøv at se med. Alt, hvad jeg godt kan lide, kan hun også lide. Jeg tror, hun efterligner mig. Jeg efterligner hende ikke. Det gør hun altså. Når jeg tænker på, at min store søster snart skal på universitetet, bliver jeg lidt trist. Jeg elsker at være sammen med hende, og vi er næsten sammen hver dag. Hun elsker tegnefilm, og det gør jeg slet ikke. Derfor slås vi altid om fjernbetjeningen. Og jeg er rigtig god til tennis, og jeg elsker at spille med mine venner. Jeg er dårlig til tennis, så hun vinder altid. Det er det bedste ved tennis. De to piger, I lige har set i videoen, er altså søskende. Og selvom deres forældre ikke kunne tage sig af dem, så har de fået lov til at blive sammen. Og nu bor de i den her SOS-børneby sammen med en SOS-mor. Og ikke nok med det, så har de fået en stor, dejlig familie, for der er nemlig kommet SOS-søskende til. Det er sådan med familie, at de kan se ud på mange måder. Og det her var jo mit stamtræ. Det, jeg synes, I skal gøre nu, det er, at I skal snakke om, hvordan jeres familie ser ud. Og måske kan I endda tegne det. Og så glæder jeg mig bare til, at vi skal ses i morgen, hvor jeg har inviteret en helt særlig gæst på besøg.